har vundet på ny. De triller og de briller, de andre ej forstår. Det er jo dem fra Gua, der af med sejren går. Hvem spiller der på banen med øl i deres krop? Det er jo Brøndbys tropper, for de kan ikke få nok. De råber og de skråler, vi andre ej forstår. Det er jo dem fra Gua, der af med sejren går. Hvem går der fra banen med serie 3 i sæk? Det er jo dem fra Gua med 6. sejr i træk. De triller og de briller, de andre ej forstår. Det er jo dem fra Gua, der af med sejren går. Hvem går der fra banen for andet år i streg? Ferron med sine drenge, det gik jo som en leg. Op igennem rækken, de andre ikke forstår. Men vi skal give den gas i serie 3 til næste år. Vi er Danmarks bedste boldklub, ja du er vi da så. Vi er Danmarks bedste boldklub, ja du er vi da så.